ACA-myte. Vi vil gøre alting sammen. Vi vil være som en. Sandhed. I virkelighedens verden er parterne sammen med hinanden, alene og sammen med venner. Grænser. Børn af alkoholikere har problemer med at respektere andres grænser og med at erkende, hvor deres egne grænser går. Du voksede op i et miljø, hvor grænserne var meget uklare. Det var svært at se, hvilken rolle henholdsvis din far og mor havde. Det var svært for dig at vide, om du var barnet, moren eller faren. Denne forvirring giver anledning til mange spørgsmål. Hvis smerte mærkede du? Var det din? Var det din mors? Eller var det din fars? Hvor sluttede du, og hvor begyndte et andet menneske? Hvad med dit privatliv? Hvilke ting tilhørte dig og kunne ikke krænkes? Blev dit privatliv krænket, endda på badeværelset? Hvornår var noget ikke god smag? Hvad er en passende adfærd? Hvad er en upassende adfærd? Nu da du er voksen, hvorledes afgør du så, om det du gør er rimeligt, eller krænker en andens rettigheder? Forvirrende udtalelser og spørgsmål dukker ofte op i samtaler med ACA'ere. Han gav mig et knus. Jeg følte mig krænket. Er det forkert af mig at have det sådan? Jeg lukkede mig selv ind, fordi hendes dør var ulåst. Hvorfor blev hun så tosset? Jeg nød den aften og inviterede ham ind til kaffe. Hvad gav ham ret til at trænge sig ind på mig første gang vi var sammen? Jeg er bange for, at jeg skal såre dig. Jeg siger altid det forkerte. Jeg lukker helt i, når jeg bliver spurgt om noget personligt. Det kommer der kun mig ved, ikke? Der hersker stor usikkerhed med hensyn til, hvad der er nærhed, og hvornår grænserne overskrides. Det er i orden, at du tjekker en masse ting, før du handler. Lad for eksempel være med at gøre mig en tjeneste ved at gøre rent på mit værelse, medmindre du ved, at jeg vil opfatte det som en tjeneste. Lad være med at insistere på at betale regningen, efter jeg har tilbudt, at vi deles om den, medmindre du ved, at det ikke er vigtigt for mig at betale for mig selv. Rigtig mange misforståelser opstår, fordi man ikke ved, hvor den andens grænser går. De varierer mennesker imellem, og ACA'ere, der som oftest har meget usmedige grænser, forstår ikke dette. I et godt forhold forsøger parterne at lade hinanden forstå, hvor deres grænser går. De taler så vidt muligt om dem, før problemerne opstår, og hvis ikke da, så senere. For eksempel, jeg vidste, at du mente det godt, da du gjorde rent på mit værelse, men det gjorde mig rasende. Det er mit personlige rum, og selvom jeg foretrækker, at der er rent, må det være mit problem, hvis der ikke er det. Noget, der for den ene er en simpel handling, kan være et stort problem for den anden. Det er et led i den proces, der fører til nærhed, at du respekterer og kender grænserne. Grænser og mure er ikke det samme. Der er et privat rum, der er mit og mit alene. Det er ikke fordi jeg vælger at lukke dig ude. Det er snarere således, at mit rum skal respekteres, hvis jeg skal være helt mig selv og være velfungerende. For mange af sted kommer krænkelsen af dette rum, irritabilitet og en række forskellige fysiske symptomer. Jeg får kvælningsfornemmelser, hvis mit private rum krænkes. Andre har andre reaktioner. Nogle har større behov for rum og for et privatliv end andre. Det er nødvendigt at tale om emnet, for at man kan blive respekteret og kan undgå at blive misforstået. ACA-myte. Du vil instinktivt opfylde alle mine behov, ønsker og længsler, før de er udtalt. Sandhed. I virkelighedens verden er det usandsynligt, at dine behov, længsler og ønsker opfyldes, medmindre de kommunikeres tydeligt. Forventninger. Under opvæksten med alkoholisme lærte du, at det ikke er til dit eget bedste og gør dig forhåbninger. Hvis du gør dig forhåbninger, vil du i heldigste fald blive skuffet, i værste fald knust. Det afhænger af, hvad du er blevet lovet, og hvor vigtigt det er for dig. Brudte løfter spænder lige fra, jeg vil købe en vaffelis til dig, til jeg vil betale for dit højskoleophold. Du lærte, at den eneste måde, du kunne beskytte dig selv på, var ved ikke at forvente noget fra nogen. Det er en hård måde at leve på, men den er tryg. Du mister ikke så meget. Men det er altid nærværende men. Du får heller ikke særlig meget. I gode forhold er der forventninger. Ikke blot er der forventninger, der er også en fælles forpligtelse til at opfylde dem. Fortroligheden er meget vigtig,
for den indebærer, at du må fortælle din partner, hvad du ønsker, og at der er enighed om at forsøge at opfylde dine behov. Hvis du gerne vil have blomster til din fødselsdag, er det ikke rimeligt over for din partner, at du bliver knust, når du ikke får dem. Hvis han ikke havde nogen anelse om, at du forventede at få blomster. Hvis han kendte dine forventninger og ikke opfyldte dem, er det vigtigt at tale om det, for det kan være et tegn på et problem i forholdet. Mange mennesker vil gerne have, at deres partner skal glæde dem ved at være tankelæsere. Dette er en faldgruppe og udspringer af din frygt og din usikkerhed på, at du er noget værd. Hvis han opfylder dine ønsker uden at du udtaler dem, så plages du ikke længere af spørgsmål om dit eget værd. Hvis han ikke gør det, og du ikke spørger, kan du nedgøre dig selv og barrikadere dig igennem bag din negative opfattelse af dig selv. Hvis du beslutter dig til at tilkendegive dine ønsker, og de opfyldes, så er det dejligt. Men denne situation vil sikkert stresse dig, fordi den er så uvandt. Kroppen skelner ikke mellem stress, dårligt, og indspændelse, godt. Og derfor kan du være tilbøjelig til at underminere forholdet, hvis det går for glat. Du gør det for at nedsætte den stress, du bliver udsat for. Men der er også en risiko for, at du endnu en gang vil begynde at fælde negative domme over for dig selv. For hvis du er et godt menneske, vil du ikke gøre det. Det tager tid at vende sig til noget godt. Giv dig selv en chance ved at give dig tid til at vende dig til det. Hvis du har gjort det klart, hvad du ønsker, og dine ønsker ikke imødekommes, er det vigtigt at forstå, hvad der foregår. Hvis dit ønske forekommer dig selv rimeligt, og det ikke bliver imødekommet, må du finde ud af hvorfor. Du må undersøge det. Du har måske ikke været tydelig, og din partner hørte måske ikke efter, hvad du sagde. Din partner holder måske af dig, for så vidt du tilfredsstiller hans behov, og ikke for den du er. Du har måske krævet noget af ham, han ikke var i stand til at give. Du siger måske, hvis du holder af mig og ikke siger det, så jeg kan forstå det, kan jeg ikke bruge din kærlighed til noget. Den giver ikke mig noget, kun dig. Når han har forstået det, og der stadig ikke er nogen forsøg på at imødekomme dine behov, er det et tegn på, at forholdet ikke udvikler sig i en god retning. Enten er dine krav for store til din partner, til at din partner kan opfylde dem, eller også er din partner for selvcentreret til at imødekomme dig. Dette er vigtigt for dig at vide, uanset hvordan det går med forholdet. Hvis du har behov for megen omsorg, vil du ikke føle dig tilfreds i et forhold med et menneske, som er reserveret. Det vil ganske enkelt ikke fungere. Det er af afgørende betydning for et forhold, at man har fællesskab, at man i fællesskab er blevet enige om de forventninger, man har. Du får ikke det, du ønsker ved at bortforklare gentagne skuffelser. Folk skuffer rent faktisk de mennesker, de holder af, selv i velfungerende forhold. Men det sker ikke gang på gang. Mange ACA'ere ved ikke, hvad en rimelig forventning er. Er det rimeligt af mig at bede ham om at komme op og hente mig, i stedet for at blive siddende i bilen og vente på, at jeg kommer ud? Er det rimeligt, at jeg gerne vil have, at han har slips på, hvis vi skal ud og spise? Er det rimeligt, at jeg beder hende om at betale nogle af udgifterne? En typisk reaktion er, da jeg ikke ved, hvad en rimelig reaktion er, og da jeg ikke har lyst til at ligne en idiot, skulle jeg måske bare holde munden lukket og se, hvad der sker. Denne holdning kan til en vis grad være rimelig, men den er også en måde at undgå at se en større frygt i øjnene på. At se ubehaget i øjnene er et stort skridt hen imod udviklingen af en sund nærhed. Et hvert par udvikler deres egne normer og indfrier fælles forventninger. Men først må disse normer og forventninger formuleres og diskuteres.